rigtig gammel. Og hvis der er kernemælk, ikke også, så I'm out. Okay. Jeg tror, det er faktisk givet. Er det dit fælles svar? Ja. Det er komælk. Det er det, du drikker hele tiden. Din tur. Ej, jeg tør slet ikke. Ej, jeg ser helt blikket ud. Det lugter af havregryn. Rigtig nu. Det smager havregryn. Er man godt smidt? Er det ikke rigtigt, det smager og lugter havregryn? Jeg ved godt, skal, hvilken mælk det normalt er, fordi jeg drikker den rigtig tisse. Du skal give et dyr. Okay, det smager havregryn. Det må bruge på sådan noget havre noget. Okay, det er en... En gød. En... Det er en hest. Hvad er det for mig? Vi er så stor og stærk som en hest nu. Yeah. Men drikker du hestemælk? Åbenbart. Min tør. Tager jeg den, der ligner ved gamle ost, der er smukket. Åh, oh. Oh, nej. Det er værd til nu, det smager. Det smager bare en gris. Jeg tror, det var en gris. Det er bare en god. Ej, jeg tror faktisk, det smager bedre. Nå. Ej, nu er jeg virkelig bange med næste. Jeg tænker, det er komælk, men så synes jeg, at der smager sådan noget af lidt sådan noget bag. Jeg tror, det er komælk. Det er det ikke, det ser ud som en kamp dyr. Den der har været absolut den der. Nej! Ej, hvis jeg fortsætter, ikke også? Nej, jeg drikker det ikke. Nej. Det dufter af cornflakes. Er det krokodillemælk eller sådan noget? Jeg ved ikke engang, om krokodille laver mælk. Vi sidder bare. Ej, jeg tror, jeg ved ikke. Det er modemælk. Nej, men I laver sjov, ikke? Det var det, jeg havde tænkt. Jeg tror, den er den rigtig kamp. Åh oh, nej, det er sådan helt sygt. Ej, det er kernemælk. Nej, jeg havde mig ikke sikker sådan der. Jeg vil slet ikke stå. Nej, du skal ikke. Jeg vil lige dø. Hvad så? Hvad tror du, det er? Hva? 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 Det er tyk mælk. Hvilket? Det var en lille høne. Jeg vil slet ikke. Det var hønemælk. Ja, det er det, jeg også. Hvad betyder det, de lille hunde? Ej, er det? Hunde laver ikke mælk, de lægger æg! Hønse laver ikke mælk. Hvad? Det er komælk alt sammen. Det vidste jeg godt, fordi det smagte af havremælk, det der. Jeg troede faktisk, det havde smagt noget eksotisk mælk. Jeg troede også lige, at jeg havde fået lov til at smage hestemælk. Men nu har det mindst smagt ikke modemælk, og det smagte rigtig godt. Tak for den ikke så ulækre oplevelse. Ja, det gjorde så meget. Jeg gider ikke lave mælk. Ej, det er meget, der vi gør.